Det er nede under. Det er derfor. Ja. Over i den her gang er det nede under, det er jeg sikker på. Han er i vinduet stadig. Hvad lige måske? Nice, vi kører sammen, så jeg har smoke til bomben. Men ikke kit. Klip det. Hvad sker der? Fuck, det er sindssygt. Hvordan tabte jeg en skudduel til ham der?